Den fejl, vi skal løse i dag, det er den fejl, der kommer, når man gerne vil installere Epic Games Launcheren. Fejlen den hedder The Epic Game Launcher Setup Wizard Ended Prematurely, og det vil jeg løse for jer i dag. Velkommen til. Det vi skal først, det er, at vi skal ind og deaktivere hurtig start. Det er et levn for gammel tid, hvor det var nogle langsomme harddiske, så det tog lang tid at starte Windows op. Det bare kan forårsage i dag, det er, at det kan give nogle problemer, for eksempel med Epic Game Launcheren eller andre ting, der gør, at computeren aldrig reelt set bliver ordentligt genstartet, medmindre du vælger en direkte genstart og ikke bare lukker computeren ned og op. Derfor vil der være nogle af jer, der har problemet, bare fordi at den her den er på. Så for at være helt sikker, og fordi den overhovedet ikke gør noget godt for jer, så skal vi lukke den ned først. Du klikker på start ned i venstre hjørne, og taster du kontrolpanel. Når du har gjort det, så klikker du på kontrolpanelet, og så er vi inde og skal vælge hardware og lyd. Når du har valgt den, så skal vi ind under strømstyringen og vælge skift tænd sluk knappens funktion. Og for at vi lige kan komme ind i lukindstillinger hernede, så skal vi vælge den, der hedder redigere indstillinger, der ikke er tilgængelig i øjeblikket. Den klikker du på, og så kan vi tage aktivere hurtig start fra. Husk at trykke på gem ned i bunden, og så er vi klar til næste skridt. Efter en hurtig genstart, så går du ind og åbner Microsoft Store op. Inde i Microsoft Store, der taster du Epic Games op i søgefeltet, vælger Epic Games, trykker på det, og så trykker du installer. Og i forbindelse med installation, så kommer der en Windows pop-up nede i bunden. Husk at være opmærksom på det, tryk på den og acceptere, så du ikke sidder og venter unødigt lang tid, ligesom jeg gjorde. Det tager ganske få sekunder, så er det installeret færdigt, og ned i startfeltet, der kan du finde Epic Games og åbne det op. Og logge ind med din bruger-ID, så har du forhåbentlig et Epic Games, der virker. God fornøjelse.